Se, der var du! Mamma mia! Vi er med til at udvikle de her børn, som vokser op, og de kommer altså til at arbejde med IT som en ganske naturlig ting af deres liv, deres hverdag. Og derfor er det vigtigt, at vi også har kendskab til det, og også har det i hænderne. Og de lærer jo, børnene lærer jo af os. Der er en bedre pædagogisk tanke i det her med, at nu er det også jo mere, altså det andet var meget voksenstyret, hvor det her, det er børnene, der skal være på. Det er kun voksne, der styrer det, men så trykker børnene. Jeg ønsker, at danske børn og børn, der går igennem de daginstitutioner, jeg leder af, at de på en helt anden måde er kreative og innovative og bygger videre og bruger tingene på andre måder og leger med tingene på andre måder, end de er tænkt